handelspolitik. I CETA står der flere steder, at retten til at regulere, altså retten til at lovgive, vil blive bevaret, og at EU og medlemsstaterne fortsat kan vedtage deres egne love. Denne garanti yder bare ikke nogen særlig beskyttelse, fordi hvis den ene part opsiger en af de regler, der er indgået inden for rammerne af CETA, eller vedtager en ny regel uden godkendelse fra den anden part, kan der forventes sanktioner. Med en sådan aftale vil den videre udvikling af vigtig samfundsmæssig lovgivning afhænge af Canadas godkendelse, hvis den berører udenrigshandel. Og når CETA er underskrevet, vil det ikke være muligt at opsige dele af den for at genvinde større lovgivningsmæssig suverænitet. Jeg skal lige have styr på de her papirer her. Så skal hele aftalen opsiges samlet af enten EU eller Canada. På EU-siden vil det kræve, at alle medlemsstater er enige, hvilket ikke er særlig realistisk. Et interessant spørgsmål er så, om Danmark bare kan indføre CETA-aftalen i forhold til grundloven. Med EU-traktaterne har vi overført handelspolitik til EU, og dermed kan EU godt lave handelsaftale på Danmarks vegne. Men hvad med den ret, der også er med i aftalen om, at virksomheder kan sagsøge staterne ved en overnational domstol? Sådanne retssager vil ikke blive ført ved Danmarks egne domstole, men ved en særlig voldgiftsret, som EU vil oprette til formålet. TTIP-netværket har fået en advokat til at kigge nærmere på den voldgiftsret og på den aftale i CETA-aftalen, der hedder ICS og ISDS, og hans konklusion er helt klar. Ja, også ud af hele jorden. Ud af FN. Jeg er ikke færdig. Ja, der er suverænitetsafgivelse, fordi en særlig domstol, der står uden for den danske grundlov, kan dømme den danske stat, og dermed får denne domstol direkte virkning i Danmark. Sådan noget kan kun vedtages efter grundlovens paragraf 20, som siger, at det skal vedtages med 5/6 flertal i Folketinget, eller også skal det ud til folkeafstemning. Hvad siger I så? CETA-aftalen skal til folkeafstemning, hvis det skal gå rigtigt til. Men CETA har det hårdt i EU. En masse folkelige protester har rejst sig i alle lande. I Holland er Stop TTIP i gang med at samle underskrifter for at få en folkeafstemning. Og de mangler kun 100.000, så hvis I kender nogle hollænder, så får dem til at gå ind og skrive under. Delstaten i Bayern i Tyskland samler også underskrifter til en folkeafstemning, og får de den og ender det med nej, så kan Tysklands parlament ikke underskrive aftalen. I Belgien har det vallonske parlament sagt nej til aftalen, og Østrig har meldt ud, at som aftalen ser ud nu, kan de ikke godkende den. CETA er i krise, og der pynses på flere muligheder oppefra for at omgå problemerne. En af dem handler om at sætte aftalen i kraft midlertidigt, før den er blevet godkendt af alle EU's parlamenter. Og lige præcis det er på dagsordenen på fredag i Europaudvalget. Er der ingen indvendinger, vil det blive endelig vedtaget den 18. oktober, og dermed får Danmark et mandat med til EU om at sætte gang i aftalen hurtigst muligt. Hvad kan vi gøre? Skriv til medlemmerne af Europaudvalget, hvad du mener om at indføre CETA af bagdøren via en midlertidig ikrafttræden. Kom med i vores demonstration den 27. oktober kl. 16 fra Rådhuspladsen. Gå ind på stop-ttip.dk og få nærmere oplysninger. Men den 27. oktober kl. 16 fra Rådhuspladsen. Jeg håber, I vil være med til at stoppe det her monster. Tak for ordet. Og jeg giver nu mikrofonen til Christian Beckmann fra Stop TTIP-bevægelsen. Håber jeg. Ja, jeg vil også fortælle jer lidt mere om CETA og TTIP-aftalerne. Og nu har I jo lige fået lidt at vide om dem, men jeg tror alligevel, at de fleste vil blive forbavset over,
mange områder, de her aftaler, de egentlig omfatter. Fordi at de her aftaler har betydning for det meste, lige fra miljø og folkesundhed til måden nye lov udformes på. I fik lidt at vide om den her mekanisme, som vil gøre, at virksomheder i for eksempel USA i TTIP's tilfælde kan... Er det bedre her? Ja? Okay, super. Så der er en mekanisme i de her aftaler, som for eksempel gør, at udenlandske virksomheder kan sagsøge den danske stat, hvis staten indfører lovgivning, som kan hindre deres fremtidige profit. Så hvis den danske stat for eksempel finder ud af, at et bestemt kemikalie er skadeligt, så hvis de forbyder det, så kan de risikere at blive sagsøgt, fordi at det forhindrer en eller anden virksomheds fremtidige indtjening. Disse sager, de skal føres ved overnationale voldgiftstribunaler, og de afgørelser, som træffes der, træffes altså helt uden om det nationale retssystem. Som vi fik at vide, så kaldes mekanismen Investor State Dispute Settlement, eller bare ISDS. Der har så været meget kritik af ISDS, og derfor har man senere ændret navnet til Investment Court System, eller ICS. Men man skal ikke tage fejl, for det er gammel vin på nye flasker. Disse former for overnationale voldgiftstribunaler er ofte brugt i handelsaftaler med mindre udviklede lande. Og derfor er det heller ikke urealistisk at se på nogle af de sagsanlæg, som der har været i forbindelse med dem, og tro, at det vil være nogenlunde noget af det samme, vi vil opleve her i Danmark. Hvis vi for eksempel ser på Egypten, som i 2012 blev sagsøgt af en af de store multinationale virksomheder for at hæve mindstelønnen, synes jeg, at det meget tydeligt understreger, at de her voldgiftstribunaler undergraver demokratiet og borgernes rettigheder. Men vi behøver faktisk ikke engang kigge til et såkaldt mindre udviklet land. For Canada er et land, som mange nok vil mene er mere sammenligneligt med Danmark. Og derfor synes jeg, at vi skal tage et par eksempler derfra. Canada har nemlig tidligere indgået en af de her frihandelsaftaler med Mexico og USA. Aftalen forkortes som NAFTA, og det har resulteret i adskillige sagsanlæg mod den canadiske regering. Og det har betydet, at Canada i dag er det mest sagsøgte udviklede land i verden. Samtidig kan det være interessant at bemærke, at USA aldrig har tabt en NAFTA-investor-statssag. Men det har Canada altså, og det har indtil videre kostet staten over 1 milliard kroner. Og selv sager, som ikke tabes, kan ende med at koste staten dyrt. En amerikansk kemikalievirksomhed sagsøgte den canadiske regering, efter den forbød import af benzin med tilsætningsstoffet MMT. Et stof, som mistænkes for at være en nervegift. Canada tabte sagen og blev tvunget til at hæve forbuddet, samt at betale en erstatning på omkring 76 millioner kroner til virksomheden. Erfaringer fra Canada viser os også, at selv indlandsvirksomheder, som er store nok, kan sagsøge deres egne regeringer i de her overnationale voldgiftstribunaler. En canadisk virksomhed har nemlig sagsøgt den canadiske stat for omkring 798 millioner kroner. Det skete efter, at der blev indført et midlertidigt stop mod fracking, også kendt som skifergasboringer under St. Lawrence-floden. Og grunden til, at den her canadiske virksomhed kunne gøre det, det var fordi, at den havde et datterselskab i USA, så man kan simpelthen sagsøge sin egen regering, hvis man bare opretter et datterselskab i en af de lande, som aftalen omfatter. Det vil så også sige, at hvis CETA bliver vedtaget, så kan amerikanske virksomheder stadig sagsøge Europa, også selvom TTIP ikke bliver vedtaget, så længe de bare har et datterselskab i Canada. Efter min mening, så er de her voldgiftsmekanismer i sig selv nok til, at hverken TTIP eller CETA aldrig bør vedtages. Men problemerne stopper ikke engang der. Og det fulde aspekt af problematisk indhold kender vi slet ikke.
Og det er hovedsageligt fordi, at aftalerne forhandles i dybeste hemmelighed. Og det forholder sig sådan, at langt det meste vi ved om de her aftaler kommer fra lækkede dokumenter. Befolkningen holdes ude, mens de store virksomheder har været inviteret helt ind til forhandlingsbordet lige fra starten. Og der er der også meget, der tyder på, at de her aftaler er aftaler, som er skrevet af de store virksomheder til gavn for de store virksomheder. Et andet punkt i aftalen, som kan få vidtrækkende konsekvenser, er sigtet efter at harmonisere love og regler. Der er ikke noget galt i, at virksomheder vil have nemmere ved at navigere i reglerne. Men de erfaringer, vi for eksempel har fra Canada, viser, at harmonisering i virkeligheden betyder en sænkning af standarden til laveste fællesnævner. De amerikanske virksomheder har gjort det klart, at de ønsker, at de europæiske lovkrav sænkes på en lang række områder. Der er meget stor forskel på, hvad der er tilladt i for eksempel forbrugerprodukter her og i USA. For eksempel er der i kosmetik i USA kun forbudt 10 stoffer imod 1300 i EU. Genetisk modificerede fødevarer er også et af de områder, hvor der er stor forskel på lovgivningen i henholdsvis EU og USA. Og det er et område, hvor den amerikanske biotech-industri flere gange har udtrykt utilfredshed over for de europæiske krav. I det hele taget ønsker USA et opgør med forsigtighedsprincippet, som gælder i EU. Forsigtighedsprincippet betyder, at man for eksempel kan forbyde et bestemt kemikalie alene ved mistanken om, at det kan udgøre en risiko for alvorlig eller uoprettelig skade. I USA ser man anderledes på tingene. Her kan man ikke bare forbyde et kemikalie. Der skal der være fuld dokumentation og ingen tvivl om, at det er skadeligt. Her er det altså op til befolkningen og staten at bevise, at et bestemt stof kan være skadeligt, før man kan forbyde det. Det er dog ikke kun den nuværende lovgivning, som man ønsker at harmonisere. Gennem oprettelsen af et såkaldt reguleringsråd lægges der i aftalen op til, at al fremtidig lovgivning skal udformes i samarbejde med de udenlandske virksomheder, hvis loven på nogen tænkelig måde kan komme til at få en indflydelse på en virksomheds interesseområde. Det betyder, at amerikanske virksomheder kan få stor indflydelse på den fremtidige lovgivning her i Danmark og resten af Europa. Det er meget alvorligt, og er i princippet en regulær afvikling af demokratiet, da borgerne bliver sat uden for døren, mens de store multinationale virksomheder får en betydende rolle i udformningen af den lovgivning, som vi borgere skal leve under. Det er nok alt, jeg kan nå her på de 5 minutter, der er blevet afsat. Men jeg håber, det har givet en god idé om, hvorfor det er så vigtigt, at vi får stoppet de her aftaler. For jeg vil selvfølgelig slutte af med at sige, at selvfølgelig kan vi stoppe CETA, og vi kan stoppe TTIP. Så lad os sørge for, at det bliver sådan. Og husk at komme til demonstration den 27. i den her måned. Tak skal I have. Og nu tror jeg, at vi skulle have noget musik på, eller... Tak for dine ord, Christian. Og det var nemlig vigtigt, det der blev sagt her. Det bliver sådan så, at nu fortsætter vi vores